Hej Camilla, det her det er min fremlæggelse omkring alkohols påvirkning på nervesystemet. Her kigger vi på synapsen, og der er en præsynaptisk neuron og en postsynaptisk neuron, altså neuronet før synapsen og neuronet efter synapsen. Vi starter lige ud med at lave en kort gennemgang af, hvordan det fungerer under normale omstændigheder. Så når der kommer et elektrisk signal oppefra, så kan signalet ikke gå direkte igennem, fordi der er den her kløft. Derfor bliver der så lavet transmitterstoffer, som bliver udløst, som kan sende signalet videre. De bliver lavet og opbevaret ved endeknoppen, som vi kan se her. Når der sendes et signal, altså når det her elektriske signal begynder at gå ned, så bliver de her calcium kanaler åbnet, og så kommer der calcium-ioner ind, og de fortæller så til de her vesikler med transmitterstofferne, i det her tilfælde glutamat, at de skal altså gå ned mod bunden og begynde at udløses i synapsekløften. I synapsekløften, der sidder der så nogle receptorer, som vi kan se her, som transmitterstofferne så kan binde sig til, og så kan der så komme henholdsvis enten natrium ind, eller klorin ind. I de her tilfælde i hvert fald, i forhold til alkohol, så er det de to, der er relevante. Og det er den normale proces. Det er hvad man regner med, der skal ske. Og det er sådan, det elektriske kanal bliver sendt videre. Alkohol, det har så det effekt, at den påvirker de receptorer, som vi kan se her og her. Glutamat er et transmitterfremmende stof, eller et fremmende transmitterstof, og det betyder altså, at den hjælper med at sende signalet igennem. Alkohol gør så det, at den hæmmer glutamatreceptorerne, altså den hæmmer, så de bliver forværret, og det betyder så, at der ikke kommer lige så meget Na plus ind videre til den næste neuron. Og det gør jo så, at det bliver, så det bliver sværere at optage natriumioner, og dermed så bliver tærskelværdien sværere at opnå. Og tærskelværdien, det er den værdi, der skal opnås i et spændingsforskel, for at kunne sende det her elektriske signal videre. Det kommer jeg ind på senere. Så ikke nok med, at den gør det, så påvirker den også GABA-receptorerne. Og GABA-receptorerne, eller GABA, transmitterstoffet GABA, det har den modsatte virkning af glutamat, da det er et hæmmende transmitterstof. GABA bremser altså det her elektriske signal. Så når alkoholen fremmer de her receptorer, så betyder det altså, at der er flere af de her Cl minus, man kan se et lille bitte minus, komme igennem til den postsynaptiske neuron. Og det kan så betyde, at indersiden på den postsynaptiske neuron, den bliver mere negativ, og dermed så bliver udgangspunktet for at opnå den her tærskelværdi sværere. Så man kan se, at hvordan at den bremser det her, som er godt for at sende signalet, og den forstærker det her, som er dårligt for at sende signalet. Og det kan man så også se her, altså som den forklarer, ikke? Altså den hæmmer glutamatreceptorerne, og den fremmer GABA-receptorerne. Og samlet effekt, så betyder det altså, at neuronet ikke kan sende en impuls lige så effektivt som før. Yes. Så fortsætter vi så til membranspotentialet, og vi starter ud med at forklare hurtigt, hvordan det fungerer normalt, da det er meget centralt i forhold til at sende et elektrisk signal, som vi så på det andet slide. Så i forhold til alt det her, så er der altså tale om spændingsforskel mellem det indre og ydre af neuronet. Altså det ydre og det indre. Det er spændingsforskel. Til at starte med, så er den på minus 70 millivolt. Og det er altså hvilemembranspotentialet, og altså normalværdien, så det er standarden. Neuroner, de modtager hele tiden signaler fra sansereceptorer og andre neuroner,
og hvert signal, det ændrer en lille smule på membranspotentialet. Så nogle gange kan det gå sådan lidt op, og så falder det ned igen. Nogle gange kan det gå lidt op, næsten op, og så falder det ned igen. Og så når det rammer tærskelværdien på minus 55, så går den amok. Det er altså et alt eller intet princip, der snakker om her. Enten så går det helt amok, eller så går det slet ikke amok. Når membranspotentialet overstiger tærskelværdien, så starter aktionspotentialet, som vi kan se her. Og det er altså hele det elektriske signal, som vi så fra sidst, fra det andet slide, hvor det går fra toppen, og så falder det ned. Det er altså aktionspotentialet, som vi kan se her. Og i træerne her, så sker der altså en depolarisering, og det er hvor at Na+ kanalerne de åbnes, og så bliver der sendt Na+ ned ind til membranen, så det altså så spændingsforskellen bliver mere positiv. Fordi de strømmer ind i neuronet, og så bliver spændingen meget hurtigt positiv. Når det så kommer op her på maksimum, så begynder de spændingsfølsomme kalium kanaler at åbne, og det betyder så at K+, kalium+, begynder at sive ud af neuronet, så det dermed begynder at blive negativt igen. Og så sker der så det, der hedder en repolarisering, hvor spændingsforskellen falder ned. Og så sker der så det, at den falder så meget ned, at den oplever en refraktær periode hernede, hvor nervecellen ikke kan stimuleres, og så vender spændingsforskellen egentlig tilbage til hvilemembranspotentialet igen. Og så kan den egentlig starte et nyt aktionspotentiale herover, hvis den har behov for det. Så den kan bare fortsætte, når den ligger i hvilemembranspotentialet. Og så i forhold til alkohols påvirkning, så er det jo selve i forhold til at skulle opnå den her tærskelværdi, altså kunne komme heroppe. Det er jo det, den forhindrer, eller forværrer mulighederne for. Til at starte med, så sørgede den jo for, at der kom mindre Na+, så det vil sige, at det vil være sværere, den her toer, det vil være sværere at opnå, fordi der var mindre Na+, altså mindre natrium. Og så vil der også være mere klor, og klor, det vil jo gøre, at altså, når der er mere klor herinde på indersiden, så vil udgangspunktet være meget mere negativt, og så vil hvilemembranspotentialet måske ligge lidt længere nede, så der vil være længere op til tærskelværdien. Så det er det, som alkohol kan påvirke. Altså den gør det sværere at starte det her aktionspotentiale. Og så en helt anden ting, så kan vi kigge inde på selve cellemembranen herover, og så kan vi så se, at der er nogle etanolmolekyler omkring den her cellemembran, og etanolmolekyler, de kommer jo fra alkoholen, og de kan jo, altså da alkohol kan opløse fedt, altså etanol, så bliver membranerne mere flydende, og de mister deres stivhed, og de har brug for stivheden for at kunne holde forskellige funktionelle proteiner på plads, altså de her skal kunne stå fast. Og så gør de jo også det, at de, og blandt andet ved at ødelægge stivheden, så går de ind og piller ved kolesterolen, som vi kan se her og her og her. Og kolesterolen har jo den funktion, at den skal kunne opretholde cellemembranens elastiske eller funktionelle membran. Og det er jo blandt andet på nerveceller, det kan ske. Så altså, hvis receptorerne ikke fungerer ordentligt, eller proteinerne heller ikke fungerer ordentligt, eller membranen begynder at blive elastisk, så den kan altså ødelægge selve neuronet med sine etanolmolekyler. Og det er ikke kun nerveceller, men det er også alle celler i kroppen. Yes, nu kigger vi lidt mere overordnet set på menneskets nervesystem. Og menneskets nervesystem består af centralnervesystemet, som er hjernen og rygmarven, og så det perifere nervesystem, som består af nerver, der forbinder det centrale nervesystem med resten af kroppen, og dermed bliver der sendt signaler til og fra det centrale nervesystem. Det perifere nervesystem består af to dele, det somatiske system og det autonome system. I det somatiske nervesystem findes der nerveceller, der fører signaler til det centrale nervesystem. Det er sensoriske nerver, og de modtager impulsen fra kroppens sanseceller, som f.eks. øjne, som sender signaler til det centrale nervesystem. Derudover findes der også nerveceller, der fører signaler fra det centrale nervesystem, og det er blandt andet det motoriske system, hvor motoriske nerveceller aktiverer skeletmuskulaturen.
I den anden del af det perifere nervesystem er der det autonome system, som består af det sympatiske og parasympatiske nervesystem, som virker modsatrettet på de samme organer, som vi kan se her. Det parasympatiske nervesystem aktiveres i hvile, mens det sympatiske nervesystem gør kroppen klar til krisesituation og sætter kroppen i alarmberedskab. Så altså man kan tydeligt se, hvordan kroppen er sammenkoblet med nerveceller, og det er et stort system, hvor det kræves, at der bliver spillet sammen på mange forskellige fronter. Og det er derfor essentielt, at nervecellerne fungerer optimalt. Med indtagelse af alkohol kan de her forskellige signaler fra forskellige dele af nervesystemet ikke nå frem, og det kan have konsekvenser. Vi har jo tidligere gennemgået, hvordan at signalet ikke kan gå igennem, fordi alkoholen går ind og påvirker receptorer, og det kan jo være et kæmpe problem, hvis der ikke bliver sendt signaler frem og tilbage. En ting er, ja, de følger jo som sagt det der alt eller intet princip, og det er jo problematisk, hvis der kommer flere gange intet, når der er brug for alt. Så man kan sige, at alkohol påvirker altså funktionaliteten hos for eksempel hjertet, hos hjernen, muskelkirtlerne og mange andre dele af kroppen. Og uden en optimal funktionalitet hos de her centrale dele af centralnervesystemet og kroppens organer, kan et menneske altså ikke fungere ordentligt. Derudover kan grov indtagelse af alkohol jo også give sygdomme som hjernesvind, hjernelidelse, nervebetændelse, muskelsvind og rigtig mange utallige ting, som jeg ikke kan nå at ramse op her. Så det er altså tydeligt at se, hvor vigtigt det er, at et grovt indtag af alkohol skal forhindres, da det kan have store konsekvenser på nervesystemet. Så ja, det er min fremlæggelse. Tak fordi du gad at høre med.